det her. Men hvor er vi egentlig om 20 år? Det spørgsmål skal vi se på gennem programmet. Vi har stillet os selv nogle spørgsmål. Hvornår blev den første computer og telefon opfundet? Og hvad er der egentlig sket siden her? Hvordan ville computer og telefoner have udviklet sig uden Steve Jobs? Var han virkelig så god og stor, som vi går og gør ham? Hvem ville revolutionere markedet i fremtiden? Kommer de kendte op igen, eller skal der nye kloge hoveder til? Og meget andet. Vi påvirkes alle af computer og telefoner. Men især påvirket af børn og unge. Lad os se, hvad de selv siger til det. Hvordan tror I teknologien, eller computer og telefoner, kommer til at se ud 20 år fra nu? Hvis man skal lave Skype, så tror jeg, der kommer et hologram op. Ja, det tror jeg faktisk også. Også hvis man ringer. Der har været en anden video om, hvad der sker. iPhone, computer, der er blandet sammen. Stort. Da jeg var på jeres alder, så var jeg i USA og se IBM's virksomhed, og de havde i kælderen havde de computere, der var fyldte fra gulv til loft simpelthen. Så store var computeren på det tidspunkt. Og nu er det jo små bitte mikroenheder, så det bliver jo vel mindre og mindre, tænker jeg. Hvad tror I, der kommer til at ske inden for skoleteknologi? Der vil altid være lærer. Ja, det tror jeg. Det er de meget små, meget billige bærbare, som man bruger i 3. verdenslande til undervisning. Og få det udbredt, sådan at elever, ikke bare i Vesteuropa, men også i Asien og i Afrika, har mulighed for at få lærebogsmateriale, som bliver opdateret og som set kan holde sig ajour med, hvad sker der i resten af verden, og finde ud af, hvad det er for en størrelse. Så nogle af de projekter, som er i gang, det synes jeg er det, der er mest interessant hele tiden. Hvad er de bedste mobiler og computer, vi har i dag? Apple. iPhone 4S. iPhone 4. Hvilken er det ikke iPhone? Ja, iPhones, MacBooks, alt andet med et æble på. Det er i sandhed populært. Men er det virkelig det bedste? Jeg tvivler. For selvom det ganske vist er populært, så kan den her nemt ende med Det her. Imens den ender højst sandsynligt med krater. mange tror, at Apple måske alligevel ikke helt matcher sit ry. For Nokia, Samsung, HTC og andre er begyndt at hale ind på dem og har overhalet dem i kapløbet mod fremtidens mobil. Førstepladsen er der kamp til stregen om. Vi har kigget på forskellige tests. Og de to, du kæmper om førstepladsen, er Nokia Lumia 900 og Samsung Galaxy Note 2. personligt stemmer vi for Samsung Galaxy Note 2. Men der er jo mange forskellige meninger. Og som vi så, er der jo også mange meninger og forventninger om fremtiden. Men der var også forventninger for 20 år siden. Og hvor mange af dem er egentlig blevet til en realitet? Vi har spurgt dem, der stadig kan huske forventninger fra den svundne tid. Altså sidste århundrede for 20 år siden. Ja. Hvordan tror du, at computer og telefoner vil se ud i dag for 20 år siden? Tror jeg ikke, man havde forestillet sig, at det er en omvandrende computer, man har. Ja. Og computer, jamen, det tror jeg heller ikke. Jeg tænkte på, bærbare egentlig var mere normale end stationære, ikke? Ja. Den skal jeg lige have en gang til. 20 år siden, jo næsten 30 år siden, at man havde lidt flyvende biler og sådan nogle ting og sager. Udviklede telefoner, computerne ville være meget bedre. Trådløst netværk måske, ja. Så vidt jeg tænker mere over de værktøjer, der var tilgængelige via telefonen. Ikke så meget den fysiske format, men mere det, man kunne med dem. 20 år siden troede jeg, det blev runde. Som bolde. Hvordan tror du, computertelefoner vil se ud om 20 år? For nu af. Trekantet. Det er faktisk svært at gætte. Fordi jeg synes, man kan alt nu, men de skal nok finde på noget nyt. Det har jeg slet ikke fantasi til. 20 år. 20 år? Ja, men der har vi helt klart scrollskærm og det hele. Så sådan nogen, som ikke følger noget, som helst, du bare ruller ud. Det er jeg ikke i tvivl om, for det findes stort set allerede i dag. Har ikke. Der flere og flere ting bliver digitaliseret, og med det, jamen, så har vi via vores telefoner og computer adgang til informationer og de værktøjer, som det vil give os. Og ja, så det er egentlig bare dem, som man vil
måske få nemmere adgang til. Ikke? Den her infrastruktur vil være mere synliggjort for alle brugere, ikke kun dem, der er interesseret i det, men også at de ældre mennesker har nemmere adgang til det. Ja. Udviklingen vil i hvert fald gå meget hurtigere, end vi tror. Det er helt sikkert. Men hvad der vil komme, det tror jeg ikke, jeg kan svare på. Det tror jeg. Den første telefon den blev opfundet i 1876 af Alexander Graham Bell. Og den første computer blev opfundet, vi er ikke helt sikre hvornår, men i hvert fald mellem 1940 og 1950 af enten tysker, englænder og amerikanere eller sammen. Fordi det er jo ligesom under 2. verdenskrig, og derfor er altså teknologi som computer også blevet en stor del af krigsførelse. De telefoner, vi selv har, jeg har en Nokia Express Music, som hun også kalder Nokia Express Selma. Det står der faktisk på den, når man går ind i den. Og Sandra har en iPhone, og jeg har en iPhone. Og på verdensplan bliver der cirka solgt 325 millioner PC'er på verden. I forhold til, hvor langt vi er nået på 20 år, hvor er vi så om 20 år? Vi har nået rigtig, rigtig langt på de sidste 20 år med touch-telefoner og... Ja, det er sådan det. Men vi udvikler os rigtig hurtigt nu, hvor vi har fået grundprincipperne nede. Så hvis du tænker på, hvor meget vi har nået i de sidste 20 år, så kommer det til at gå sådan cirka dobbelt så hurtigt. Fordi at vi har de grundprincipper. Vi ved, hvad vi skal gøre nu for at gøre det, og vi ved, hvad der skal til. Vi har ikke kun udviklet touch-telefoner i de sidste 20 år, men okay. Det er det eneste, jeg kan finde på. Okay. Er det godt eller dårligt, at vi udvikler så meget hen til computer? Altså, der kan det jo gå begge veje. Der er nogen, der bliver rigtig bekymret over robotkrig og det hele og sygdomme og alt sådan noget. Man må også tænke på, at det kan også være rigtig godt, fordi de sidste 20 år, når man tænker, så har vi også udviklet os rigtig meget i forhold til med at kurere sygdomme og den slags. Og vi kan udvikle os endnu mere de næste 20 år. Men vi skal også finde ud af, hvor det er, vi gerne vil hen. Hvad er vores mål med den her teknologi? Altså, vi kan udvikle den begge veje. Vi skal bare til at bestemme os, hvor hen vi gerne vil. Computer bliver en større og større del af vores hverdag. Men er det godt eller dårligt? Vi bliver mere og mere afhængige af sådan en computer og en telefon og en iPad og alt det der. Det bliver sådan noget, man bruger hver dag. Og internettet, det er også hele tiden. Men bliver det sådan til sidst, at computeren bliver sådan en stor del af vores hverdag, at vi ikke kan gøre noget uden det? At vi bliver nødt til hele tiden at sidde og bruge det? At den hårfine grænse bliver overskredet, hvor de begynder at tage over verden? Hvor de begynder at styre os, og hvor vi bliver så dovne, at vi bliver tykke? Vi er allerede tykke. Ja, hvem revolutionerede computer og telefoner i løbet af de sidste 20 år cirka? Når man tænker på det, så har man jo vi har spurgt, og de fleste de har bare sagt Steve Jobs, Bill Gates. Det er nogenlunde de svar, vi har fået. Fordi det synes folk åbenbart har revolutioneret meget, og det har de. De er virkelig store og gode og har udviklet rigtig, rigtig meget. Men der er også rigtig ligesom, der er små ting i det der computersamfund, som også udvikler ting. De er computerverdenens svar på Dolly Grips. Og dem er der også brug for. Hvem vil så revolutionere det sådan i fremtiden? Altså, Bill Gates, han er jo stadig lige, han kan stadig komme til. Det tror jeg også, han vil. Fordi han bliver ved med at komme med nye idéer, så hvorfor skulle han ikke kunne gøre det nogle 20 år ude i fremtiden? Steve Jobs, han er udelukket, men Apple... Steve Jobs er død. Ja, til mig, den havde jeg regnet ud. Apple, de kunne jo godt finde på noget nyt. Der er mange, der tror, at Apple er dødt, og det ligesom har mistet gnisten. Men jeg tror godt, at de i løbet af 20 år godt kunne finde noget nyt. Nokia, Samsung, dem tror jeg også, de har jo begyndt, de kommer jo op hele tiden. Hver eneste gang, de kommer med noget nyt. Og de har begyndt at finde noget rigtig god ting, og der er den her Nokia-telefon, der kan ligesom komme rundt om din arm, den er ret sej. Så jeg tror især, at de vil komme igen, men måske kan det også være helt nye. Telefoner er så stor en del. Hvordan kan det være, at computer og telefoner er så stor en del af vores hverdag? Det tror jeg, fordi at vi bliver mere og mere afhængige af det, fordi vi som mennesker har altid prøvet
at finde den nemmeste udvej. Vi har altid fundet ting, man kunne bruge til at gøre det nemmere, til at gøre hverdagen nemmere. Telefoner, det er nemmere til at kommunikere med hinanden. Computer, det er bare nemmere til alt muligt med kommunikation og skrive. Det gør bare vores hverdag meget, meget nemmere. Så jeg tror, hvor mennesker som os, vi prøver bare at gøre vores hverdag nemmere og nemmere i en stigende grad. Og det er jo også grunden til, at vi bliver mere og mere afhængige af det. Vi kan nærmest ikke klare os uden. Men sådan har det jo altid været. Altså i stenalderen, så var det en fiskestang. Så var det, man kunne, og så kunne man ikke leve uden den, hvis den pludselig blev taget væk fra i. Fordi fisk var så på det tidspunkt, det den levede af. De levede af. Og det er så det, vi gør nu her. Mange vil savne deres lærer, og de vil ikke helt have den der, mange synes også, den der menneskehed. Det der små menneskelige ting, de lærer har, vil forsvinde med en robot eller sådan noget. Så altså, på en måde ville det være godt, fordi at ens skolesystemer kunne blive indrettet specielt efter børns behov og niveau. Hvorimod her er det meget udbredt niveau og behov. Hvad kan vi gøre for ikke at synke ned i en computerverden? Altså det er sådan en ting, som er rigtig svært at undgå, altså med den måde, vi fremstår i dag, tror jeg ikke, man kan sige. På den måde, det går lige nu. Men altså, man kan selvfølgelig gøre sådan, at det bliver mere og mere sjovt at være udenfor, at man gør ting sjovere, i stedet for at, nu skal jeg ud og løbe. I stedet for, nu skal jeg ud og løbe. Yay! Sådan skal vi prøve at gøre det, altså så folk gerne vil ud og gerne vil andet end at spille computer og være i den der telefon- og computerverden. Og hvordan kan computerne ændre vores levemåde? Det kan de på alle måder. Det har de gjort. De har også gjort det på den gode måde, ikke? Altså, vi kunne ikke leve uden computer nærmest. Altså, de har også revolutioneret vores levemåde på den gode måde. Men hvordan den kan i fremtiden, det er svært at forestille sig, hvor meget mere den kan ændre det. Men jeg tror stadig, der er meget stor mulighed for, at den ændrer det. Helt vildt. Altså, det kunne godt ende med ikke at blive så kønt. Men lige nu så går det jo fint. Måske er vi bedre til at håndtere det, end vi tror vi er. Hvordan kan vores adfærd, kan det ændre vores adfærd, når det gælder computer og telefoner? Altså, det har allerede ændret vores adfærd meget mere. Vi ser folk ikke lige så meget mere sådan rigtigt øje til øje. Men vi ser folk igennem en skærm, og så er det. Det er alt, det går. Hvad kan vi gøre for, at vores generation ikke synker ned i en computerverden, og de bliver helt hjælpeløse? Det er op til os selv. Altså, vi kan måske forhindre den næste generation i det, hvis ikke vi allerede er fortabte. Men den generation, den tror jeg ikke, der er så meget håb for. Så jeg har ikke taget meget tiltro til min egen generation.